Yes, min problemstilling er, hvordan fik Hitler manipuleret sig frem til tyskernes accept/respekt, og hvad lovede han dem? Først har vi NSDAP's partiprogram, og ja, det er bare et dokument for deres partiprogram, og afsenderen er Adolf Hitler. Kilden er nedskrevet den 24. februar i 1920, og dengang var Tyskland præget af dårlig økonomi og arbejdsløshed og politisk uenighed, hvilket blandt andet skyldes deres nederlag under 1. verdenskrig. Ja, og året efter blev Hitler faktisk NSDAP's fører. Så ja, og det er en førstehåndskilde, og det er partiets eget, fordi det er partiets eget dokument, og modtageren det er alle tyskere og dem, som vil opholde sig i Tyskland. Og kilden fokuserer meget på det nationale Tyskland, og hvordan det kan gøres bedre uden andre nationaliteter, og religioner sådan kommer ind og blander sig og ødelægger det. Og ja, og ved at de gør det, så får de ligesom mindre frihed i landet, eller endda udeblivelse. Og synsvinklen og tendensen, den kommer klart til udtryk ved for eksempel hvor står det? 2 sekunder. Her. Her. Kun folkefæller kan være statsborger. Folkefæller er kun den, der har tysk blod i årene, uden hensynstagen til konfession. Så ja, og så vil jeg lave en lille analyse af den. Jeg vil starte med punkt 15, og hertil trækker han alle de ældre borgere ved at ligesom tilbyde dem flere økonomiske rettigheder og muligheder. Og punkt 16, her tiltrækker han arbejdergruppen og giver dem større mulighed for at drive deres forretninger og virksomheder. Og så er der punkt 21. Her får han sine punkter beskrevet, som han vil passe på mødre og især børn, ved at børn ligesom ikke må arbejde, og de skal have god opvækst, hvilket er et vigtigt punkt for mange. Og så derfor så kan han tiltrække familier og sådan ved det. Og så til sidst punkt 24. Ja, her så tiltrækker han de forskellige religioner ved ligesom at sådan sige, at de også kan få frihed, hvis de bare ikke ligesom udgør nogen fare mod det germanske folk og staten, hvilket jo er lidt sådan løgnagtigt, fordi at han er jo meget nationalistisk og sådan går meget også ind for sådan det her med religion. Der må kun være kristendom og sådan noget. Men her så tiltrækker han også, altså han prøver i hvert fald at sådan manipulere folk til sådan stadig at kunne lide Tyskland, så det ikke virker for racistisk, selvom det faktisk var sådan, det var. Så er der kilde 2 her, og det er en tegning, som blev trykt i Simplicissimus-magasinet, og den er tegnet i 1934, hvilken periode, hvor at Hitler og nazisterne fremførte en udrensning af modstanderne, og det er en andenhåndskilde, og målet ved kilden, det er ligesom at sætte Hitler i den her sådan frelser lederposition, og han bliver også omfavnet her af englen Gabriel, hvilket er et stort kristent og helligt symbol, og han er en skytsengel, så han passer ligesom på Hitler her, og Hitler er ligesom placeret på et depot med rank ryg, hvilket gør ham meget lederagtig, og så har han, eller så hedder tegningen også fædrelandets frelser, så ja, de gør ham til et meget sådan helligt og stort, godt objekt, og englen bærer også den her hovedklædning med teksten Deutschland, som også giver et indblik på, at sådan, ja, Gud og engle, de ligesom også holder med Tyskland, så det skulle man også selv-agtigt, sådan, for at være rigtig kristen, så skulle man holde med Hitler-agtigt. Ja. Og så er der kilde 3, og det er simpelthen bare et mærke, symbol af en jødestjerne. Jeg vil nok sige, at det var et slags badge. Og ja, jeg ved ikke, det er bare for at vise, hvordan det så ud, tror jeg. Og så er der kilde 4. Det er et brev eller en dagbog,
Ikke helt sikker. Noget i den stil i hvert fald. Og kildens afsender er ham her Otto Krum, som er grafiker. Kilden blev skrevet i 1930'erne. Og det var der, hvor at rigsdagsvalget i september fik NSDAP sit gennembrud. Og de nidoblede sit stemme- og mandattal og blev Tysklands næststørste parti. Og det er en førstehåndskilde, det er Otto selv, der har ligesom skrevet det. Og modtageren er de tyskere, der ikke har samme syn og holdning som ham selv, som kan få inspiration af, hvorfor han blev nazist, og så kan han sprede budskabet, og i hans mening sådan, banke noget fornuft ind i hovederne på folk. Der står meget om sådan, grunden til, hvorfor Otto mener, at nazismen er en god ideologisk tilgang til en bedre fremtid for tyskerne. Han mente nemlig, at Hitler kunne stoppe den kraftigt stigende arbejdsløshed i Tyskland ved at befri landet fra den her Versailles-traktatens afhængighed. Og målet ved kilden er at få kommunisterne på den nazistiske side og for at forbedre Tysklands samfund og gøre landet uafhængigt. Og han bruger det på en eller anden måde som en slags undskyldning for, at han er nazist. Sådan, som om han godt ved, at det måske ikke er noget, folk ligesom ser op på, men sådan her forklarer han, hvorfor det er en god ting, og argumenterer ligesom for det. Og synsvinklen og tendensen, den er som sagt nazistisk, men den er fremstillet på en ikke racistisk måde, men mere sådan fædrelandsagtig måde, sådan stolthed og sådan, at det skal bevares, det her, at uafhængigheden skal være der-agtig, og han vil ligesom redde Tyskland, og det mener han selv, at Hitler kan gøre. Og så er lige et citat her. Her synes jeg, det er meget vigtigt i forhold til tendensen, for her så taler han Hitlers ideologi op, og kommunisternes ideologi ned, og han latterliggør dem på en eller anden indirekte måde, sådan deres tilgang, og så taler han godt om Hitlers tilgang, og han mener, at Hitler ligesom kan redde Tyskland ved at gøre landet selvstændigt igen. Så er der kilde 5, hvilket er den her plakat, og ja, afsenderen af nazisterne. Den var i 1942, og man skulle støtte russerne, og det var der, hvor den her krig på Østfronten var i gang, også kaldt korstoget mod bolsjevismen, hvor der var ligesom krig mellem Tyskland og Sovjetunionen. Det var også der, hvor at det meste af holocaust foregik. Så ja, og det er en førstehåndskilde, og modtageren, det er ligesom alle dem, der befinder sig i Rusland, og som har mulighed for at hjælpe. Og målet ved kilden, det er at vise, at det er vigtigt at støtte Rusland og hjælpe dem i krigen, og synsvinkelen og tendensen, den bliver gjort tydelig ved det her, følg denne arbejds gode eksempel, producere mere til fronten, står der. Og så de vil have flere folk til at hjælpe det her operationsområde. De vil godt have, at mennesker begynder at hjælpe og støtte landet, så Rusland kommer godt igennem krigen. Og de har valgt at tage en arbejder på plakaten, for at ligesom, de kan få sig mere inkluderet og mere vigtige, sådan, som om de kan gøre en forskel, i stedet for eksempel at sætte en general eller noget i den stil. Sådan. Så der er kilde 6, og det er et brev, og kildens afsender er Vladimir Lenin. Og kilden er skrevet i 1922, hvor Josef Stalin og Vladimir Lenin var ledere i de kommunistiske partier. De havde magten, og de ville gerne undgå, at de havde mange modstandere i landet, som kunne gå imod dem. Og derfor ville de minimere antallet af dem, som ikke holdt med dem. Så de ville gøre Rusland ligesom bedre uden folk, som ikke gjorde noget godt for staten af landet. Og den førstehåndskilde og modtageren er Josef Stalin. Og Lenins mål ved det her, det var ligesom, han ville høre og få forklaret, hvornår og hvilke mennesker, der skulle deporteres, for de ikke havde modstandere i landet længere. Og så er der et lille citat. Skal lige finde det.
Jeg kan ikke lige finde det, men det hedder: Lad os en gang for alle befri Rusland for deres slags. Lenin og Stalin vil nemlig ikke have andre end russere, som støtter dem i landet. Ja. Og ud fra de her analyser og de her kilder, der har jeg kommet frem til en konklusion, og et svar på problemstillingen, og det er, at Hitler først og fremmest var en god talsmand med sine propagandiske agitationer, og han prioriterede altid tyskerne og kom med pointer og planer for at gøre Tyskland til et bedre sted, samt gøre levevilkårene bedre for dem, som er klar på for dem, som er klar på at understøtte så Hitlers præferencer. Han lod bedre opvækst og bedre uddannelse og arbejdsmiljø for middelklassen, hvilket helt klart har en stor tiltrækning for de mange tyskere, som led under krisen her.